Ja, jeg fortsætter med 12. kapitel af et glimt fra verdensgenløsningen af Martinus. Og kapiteloverskriften er tredje og sidste grad af menneskehedens store indvielse. Samtidig med, at vi er vidne til, at menneskeheden er inde i en anden grad af indvielse. I sin anden grad af indvielse, hvilket altså vil sige indvielsen i mørket, oplevelserne af virkningerne af dens mørke eller dræbende væremåde, dens ufærdige tilstand, ser vi begyndelsen til menneskenes tredje indvielsesepoke. Alt eftersom menneskene kommer igennem mørket eller lidelsesepoken, er deres humane evne eller næstekærlighed blevet tilsvarende stærkt udviklet. De er nået frem til at få et større og større samvittighedsnag, hver gang de har begået en ond eller ukærlig handling imod deres næste. De begynder at ønske humanitet i alle foretagender. De ønsker humane love, både over for dyr og mennesker. Igennem deres spæde, men nu tiltagende intuitionsevne, begynder de at føle, at mørket eller lidelserne ikke kan være noget tilfældigt, men må have en eller anden retfærdig årsag, være et led i en guddommelig plan eller mening. De begynder at lægge mærke til, at naturen i sine øvrige skabelsesprocesser eller foreteelser er absolut logisk, hvilket vil sige, at de er til glæde og velsignelse for levende væsener i deres slutfacitter. Disse mennesker ønsker at skabe fred i verden og er sjælen i fredsligager, humane foranstaltninger, forsorg og dyrebeskyttelse og lignende. De samme mennesker er naturligvis også antimilitarister, militærnægtere og modstandere af dødsstraf og af rå og brutale fængselsforhold. De er også imod at dræbe dyr og lever derfor kun ved vegetarisk føde. De er ligeledes internationalt indstillede og sympatiserer med tanken om en for alle lande fælles verdensregering. Alt, hvad der går i retning af humane eller fredelige belæggelser, af bilæggelser, af stridigheder, har disse menneskers hele sympati. Mennesker med denne stærkt fremtrædende humanitet eller næstekærlighed er alle væsener, der har været igennem i alt fald hovedparten af mørkets og lidelsernes epoke, eller den store indvielses anden grad. Det viser deres stærke trang til at vende sig af med al brutalitet, hissighed, bebrejdelser, bagtalelse, usandfærdighed, ligesom de føler stærk antipati imod at leve på andres bekostning. De kendes også på deres store hjælpsomhed over for ulykkeligt stillede medvæsener. Som vi her ser, begynder lyset og varmen fra solskinsforedraget i Galilea at lyse og varme i deres hjerter, og deres bevidsthed begynder at vende sig helt bort fra materialismen og gudløsheden og tilbage til verdensgenløsningen. Disse mennesker længes efter at få opklaret livsmysteriets løsning. De længes efter en åndelig viden eller videnskab, der kan retfærdiggøre deres afvigelse fra flertallet med hensyn til deres humane eller næstekærlige livsindstilling, deres antimilitarisme, deres antipati mod krig og dødsstraf, deres antipati imod dyredrab og den heraf følgende antipati imod kødspisning eller animalsk føde osv.
Disse mennesker er blevet så humant udviklede, at de begynder at føle, at udviklingen må gå i den retning, de selv er inde på. Men de kan endnu ikke ved egen hjælp komme til klarhed over den absolute evige sandhed. Den livsmysteriets løsning, det virkelige, kosmiske, kærlige verdensbillede, de med deres humane evne og begyndende intuition begynder at føle eksisterer. Disse mennesker er nu atter modne for verdensgenløsningens vejledning. Men nu er det ikke en ny på dogmer baseret religion, de søger. En sådan er de totalt uimodtagelige for. Nu er det derimod et af en åndelig eller kosmisk videnskab manifesteret verdensbillede, analyseret ud i logiske detaljer, tilpasset og gjort tilgængeligt for en på intelligens, humanitet og intuition kombineret sanseevne, de er modtagelige for. Er et menneskes sanseevne blevet så udviklet, at den udgør en fremragende kombination af disse bevidsthedsevner, intelligens, humanitet og intuition? Kan det kosmiske eller evige verdensbillede, den evige sandhed om guddommen, de levende væseners udødelighed samt universets grundtone, kærligheden, ved forskning eller studium blive til teoretisk kendsgerning? Og ved et indgående studium permanent at holde sig det øvre evige verdensbilledes kosmiske analyser for øje, kan det ikke undgå at føre sandhedssøgerens væremåde mere og mere i kontakt med kærlighedsloven eller nævnte grundtone. Og med denne væremådes udvikling til daglig vane befordrer den intuitionsevnens videre vækst. Og med denne udvikling begynder væsenet igennem den at møde den virkelige verden. Dette møde med den anden virkelighed end den fysiske, den kosmiske virkelighed, sker kun i form af ganske svage glimt. Et sådan glimt mærkes som et mere eller mindre pludseligt nedslag i bevidstheden af et uendeligt skønt velvære. En behags eller glædesfornemmelse, man ikke før har kendt mage til. Den kan endog i visse tilfælde give væsenet fornemmelsen af at være indhyllet i stærkt hvidt lys. Men oplevelsen er kun en moment- eller øjebliksoplevelse. Alligevel efterlader den i væsenet et lille glimt af kosmisk viden. For eksempel kan det i et sådan kosmisk glimt opleve sin egen udødelighed. Det får ikke denne oplevelse i analyserede logiske detaljer. Det kan derfor ikke forklare eller bevise denne sin udødelighed for andre mennesker. Det ved bare, at det er absolut udødeligt. Et sådan kosmisk glimt er en overordentlig stærk inspirationskilde i lange tider for det pågældende væsen. Men efterhånden vil dog eventuelle andre ufærdige sider i væsenets væremåde skabe lidt mørk karma, men væsenet vil altid tænke tilbage på denne sin guddommelige oplevelse. Og når det får udlevet sin karma på nævnte ufærdige felt, kan det atter blive modtageligt for et nyt kosmisk glimt. I dette kan det eventuelt opleve reinkarnationen. I et næste glimt kan det opleve for eksempel skæbneloven eller dette, at man udelukkende er sin egen skæbnes dybeste ophav. Og således kan man igennem kosmiske glimt opleve evige facitter fra den højeste viden. Men kosmiske glimt er ikke endemålet. Så længe væsenet endnu er ufærdigt, selv om det er fremragende udviklet,
kan det i heldigste tilfælde kun opleve de højeste og evige fakta i kosmiske glimt. Imellem disse kosmiske glimt er der mere eller mindre lange mellemrum. Alt efter størrelsen af det mentale område af ufærdig tilstand, væsenet skal have færdigudviklet, inden det kan få det næste kosmiske glimt. Og således fortsætter den tredje grad af menneskets kosmiske indvielse, indtil væsenet ikke mere har noget ufærdigt i sin mentalitet eller væremåde, men permanent opfylder kærlighedsloven, der samtidig er loven for livet. Livets lov. Livets lov. Det er nu nået frem til at elske Gud over alle ting og sin næste som sig selv. Der indtræder den store guddommelige indvielse, jeg har udtrykt som den store fødsel. Den er selve kulminationen af indvielsens tredje grad. I denne lyskulmination får væsenet permanent kosmisk bevidsthed. Det kan derefter ikke blot af hjertet opfylde kærlighedsloven i væremåde over for næsten, men det er også permanent bevidst i den absolute og kosmiske virkelighed bag den fysiske. Og der er det tjenligt til at leve i de højeste verdener i Guds primære bevidsthed hinsides reinkarnationen, hinsides al fysisk tilværelse. Det er nu selv suverænt blevet solskinsforedragets totale lys. Det er blevet vejen, sandheden og livet. Guds skabelse af mennesket i sit billede efter sin lignelse er sket fyldest. Ja. 13. kapitel. Menneskehedens nye møde med verdensgenløsningen. Igennem disse små glimt fra verdensgenløsningen har vi fået et overblik over menneskehedens kosmiske skæbnesituation. Vi har set, hvorledes Gud udfører sin store kærlighedsplan med hensyn til sin omskabelse af det primitive, dyriske menneske til mennesket i sit billede efter sin lignelse. Vi har ligeledes set, at mørket og lidelserne hverken er hævn eller straf fra en vred Gud, men derimod udgør et område, inden for hvilket væsenet kan få lejlighed til at opleve, med hvilke manifestationer eller handlinger man gør sin skæbne lys og lykkelig, og med hvilke manifestationer eller handlinger man gør den til mørke, lidelse og smerte. Hvordan skulle væsenet ellers komme til at kende forskel på godt og ondt? Og hvordan skulle det kunne nå frem til at få evne til at skabe sin skæbne lidelsesfri og fuldkommen, og derved komme til at opleve en permanent lykke og glæde ved at være til? Vi har således set, at mørket og lidelserne er et uundværligt led i den store indvielsesproces, i kraft af hvilken Gud skaber mennesket i sit billede. Den store del af jordens mennesker er i færd med, igennem deres mørke væremåde og ragnerok, at opleve, hvad der er ondt og hvad der er godt. Og efterhånden, som de kommer igennem dette mørke, og begynder at få human evne, og begynder at få deres bevidsthed drejet mod lyset og freden, og spørgsmålet, livsmysteriets løsning, bliver mere og mere brændende, der udgør de aspiranter til menneskehedens tredje grad af den store indvielse. De udgør da de væsener, som Kristus udtrykte som fårene, der skilles ud fra de væsener, som endnu er i mørket, og som Kristus udtrykker som
bukkene. De førstnævnte væsener udgør altså de væsener, der nu er mere eller mindre modne til at modtage og forstå verdensgenløsningens nye form for vejledning, livsmysteriets løsning i form af verdensaltets kosmiske analyser i logisk sammenhængende tankerækker, synlige for intelligensen, humaniteten og intuitionen. Alt eftersom man har denne kombination af sanseevne, intelligens, humanitet, intuition, vil man møde Guds ånd, hvilket her vil sige talsmanden den hellige ånd i denne løsnings kosmiske analyser. Og lyset fra solskinsforedraget fra Galileas bjerge vil i forstærket glans føre mennesket mod guddommens strålevæld bag indvielsens port, føre den fortabte søn tilbage til sin fader. Ja, det var det. Det var det skrift af Martinus 1969. Et glimt fra verdensgenløsningen. Ja. Vi slutter med Sai Babas fremmaterialiserede foto. Sai Baba her. Han havde besøg af en mand, der troede på, på ham. Og en kone havde manden med, der troede på Jesus. Og, eller også var det omvendt. Og konen havde det dårligt med at sidde med ham der, Sai Baba, sådan en Jimi Hendrix frisyr og rød kjortel og i Indien og sådan guru, og det var noget underligt noget. Selvom Sai Babas logo, det er alle verdensreligionerne med sådan en lyshaløj i midten der, eller hvad det er. Alle verdensreligionerne. Hun havde det underligt at sidde med ham, men så havde de kamera, der hang her, og det sagde klik automatisk, mens det hang om halsen. Så udløste det et billede af sig selv. Og da det amerikanske par kom tilbage til USA og fik fremkaldt deres fotografiske film, og der var det på hovedet. Jeg er ikke på hovedet. Ja, det er lige om lidt. Så vi kan svæve over vandene. Åh, det er blasfemi. Nå. Men de fik fremkaldt billedet, og så var der altså på det sted i deres turistfilm, der var dette billede af Jesus. Som Sai Baba siger, er det autentiske foto. Det er et foto, han har fremmaterialiseret af Jesus, da han er 29 år og er på vej til, til Østen, Himalaya, hvad det har været, for at blive indviet, før han skal udføre sin Jesus-mission. Så her er det autentiske foto af Jesus, og det dvæler vi ved at slutte af med. Tak til Martinus for hans dejlige, forklarende, oplysende skrift. Et glimt fra verdensgenløsningen. Vi læser nogle andre ting, når vi får tiden anden dag. Sejram.